Hvad kommer der til at ske til arrangementet i dag? Der kommer til at ske det, at man kan bytte sine gamle pærer til elsparkpærer, og man kan bytte sine plastikposer til økologisk producerede muleposer. Så kan man få lavet sin cykel, så den er klar, så man bruger den i stedet for bilen. Derudover så vil der komme en hel masse fede bands og DJ's, og der vil være økologisk øl og lidt mad, økologisk mad hele dagen. Ja, og så er der en hel masse kunstnere, der har udsmykket i pingvinerne. Det vigtigste med arrangementet er at få launchet, eller få sat den her i gang og gøre opmærksom på, at vi findes. For hvis der ikke er nogen, der ved, at vi findes, så eksisterer vi ikke. For hvis det eksisterer kun, fordi der er nogen, der vil være med. Og alle skal have lov til at være med, og vi vil gerne have alle med. Det skal forestille en gravsten, som så kommer til at stå og smelte stille og roligt i løbet af aftenen og forsvinder. Så fik jeg ringet og bestilt en præmis, så jeg synes, som jeg sagde, det der med symbolikken i forhold til, at det forsvinder, og nu bliver det så en pingvingravsten, og netop det med, at ligesom, hvis alt isen er væk, så er der heller ikke nogen pingviner. Så logikken er der sådan sammenhæng med det, så det er sådan ret simpelt budskab. Og så bliver det meget fint, så kan man stå dernede og tage imod folk, når folk kommer. Vi vil gerne vise det her regnskovskoncept på en lidt sjov måde, ikke? Så vi kunne gøre det på en meget, meget moraliserende måde, eller vi kunne gøre det på en meget sjov måde, ikke? Så først fandt vi ud af, at vi ville gøre det på en moraliserende måde. Det ville bare være for åndssvagt, fordi folk er her for at drikke sig fuld og sådan noget, det er sjovt. Så vi ville hellere gøre det på en sjov måde. Så vi prøvede at vise noget af regnskoven, samtidig med at vi lavede den her maskespil. At folk kunne gå ind og lade som om de var nogle mennesker, der var med til at ændre verden. Og så få folk til at handle på den måde. Så det var ligesom det. Altså vi vil gerne det budskab ud, at folk skal lave en handling for at kunne ændre verden. Fordi folk tror måske ofte, at de bare skal sidde og læse en artikel og så tænke et eller andet, få en fed pointe. Og så er det nok, men det er det jo aldrig. Så det skal ud og handle, så derfor lavede vi den her installation for at de skulle gøre noget fysisk, for at kunne føle, at de var en del af det, som festen går ud på. Så det var det budskabet med værket. Husk at slukke for din oplader til computeren. Jamen, man skal huske at slukke for stikkontakter, når for eksempel ens mobiltelefon er bare lad bilen stå og tage cyklen. Når bare sådan ledningen sidder i, eller fjernsynet, selvom det er slukket, ikke? Sluk lyset og sæt dig og glo lidt i mørket. Og så kan man jo også skrue ned for varmen, når man dyrker sex, fordi så er det jo også varmt nok. Og det er jo januar, så jeg synes faktisk, jeg vil køre hjem og få min kæreste til at varme mig. Der er mange. Der var nogle, ja, det var 2. Ja, tak.